Tænker du på naturen? Tænker du på, hvordan vi bruger naturen? Tænker du på, at vi ikke fucking misbruger naturen? Tænker du nogensinde over dine handlinger, over den her verden, som vi faktisk er blevet sat i, og ikke, altså, verden er ikke bare til stede for, at vi kan leve i den. Verden er til stede for, at vi skal gøre den bedre. Det er det, vi fucking lever for. Så tænker du over det, eller hvad? Er det en ting, som du bruger din tid på at gøre noget ud af? Hvis det ikke er det, så skal du til at begynde på det. Du skal til at begynde at tænke økologisk og tænke på den her verden. Jeg så jeg slet ikke. Ja, jeg var lige i gang med at blive et med naturen, ja. Fordi det er jo sådan en rigtig god ting, at vi forholder os i den pagt, vi er med naturen fra naturens side. Og en af de ting, som går imod det er jo, når vi sprøjter med sådan nogle sprøjtemidler, og det kommer ned i vores grundvand, så ødelægger vi naturen, og vi smadrer naturen, og vi dræber de her smukke planter, som er vores et og alt, og som vi er i pagt med fra naturens side. Er det det, vi har lyst til? Har vi lyst til at dræbe naturen, som vi er kommet ud af, og som vi vil blive til, når vi ikke er her mere? Er det det, vi har tænkt os at gøre mod de næste generationer, der skal være på den planet? Når vi sprøjter med de der sprøjtemidler og ting, så kommer det ned i vores grundvand, og det grundvand, det bliver fucked up. Grundvand bliver fucked, og det gider vi ikke have. De her planter, de dør. Og når vi drikker det grundvand, så dør vi. Snak! Snak! Sadistiske masker! Som Jesus Kristus sagde, behandle de næste, som du gerne selv behandles. Forholder det så også sådan med dyr? Gør vi det? Vi vil gerne bo på sådan små arealer der og sidde i sådan en bur der. Er det her særlig behageligt? Nej, det tror jeg faktisk ikke, det er. Så derfor tænker jeg, at vi skal tænke økologisk. Fordi når vi tænker økologisk, så tænker vi på dyrenes velfærd, og vi tænker på, hvordan dyrene de skal behandles. Og så behandler vi dem, som vi også gerne selv behandles, bortset fra, at vi slagter dem. Det er godt, at vi ikke selv vil have det. Men altså, kød smager godt til sådan det. Ja. Så derfor siger jeg, tænk økologisk. Vær som Jesus Kristus. Hvis du er et godt kristent menneske, så gør du som Jesus Kristus og behandler dyrene pænt. Tak for i aften. Nyd jeres økologi.